Vi skal til Spanien, hvorfra at vi skal smage Abadía Raïmat. Det er en lidt utraditionel spansk rødvin, i og med at den er fremstillet på Cabernet Sauvignon, Merlot og Tempranillo. Derudover så har den ligget på egetræsfad i 12-18 måneder, hvilket giver en rigtig, rigtig kraftig og fyldig rødvin. Det er en kraftig vin. Det er en rødvin, som passer utrolig godt til virkelig kraftig mad. Det kunne være tapas, det kan være kød, retter, kød i det hele taget, mørk kød.